velkommen til min kanal Sig det med strik. Mit navn det er Maria, og hvis du har set med før, så tusind tak, fordi du har lyst til at se med igen. Og hvis det er første gang, at du falder over en video fra mig, så er jeg 31 år og bor på Sydfyn med min mand og vores lille datter på snart 1,5 år. Og jeg har strikket i mange år og nyder virkelig den her strikkestund, når jeg kommer hjem fra arbejde og i weekender. Og glædelig første søndag i advent, skal jeg da også huske at sige. Jeg ved ikke, hvornår du ser den her video, men jeg håber enten, at du har en dejlig dag, eller at du har haft en skøn dag. Jeg tænker bare at springe ud i det her afsnit. Som det første, så kan jeg fortælle, hvad jeg har på, fordi det er ikke noget, jeg har vist før. Det er en sweater nummer 8 fra My Favorite Things Knitwear. Og det er en trøje, jeg har strikket for, er det 2 år siden, 3 år siden måske. Og den er bare virkelig lækker. Jeg blev inspireret på Instagram af en Instagrammer, der hedder Caroline Mathildes. Jeg tænker lige at sætte et billede ind her af det billede, som jeg virkelig synes så flot ud, hvor hun havde strikket den op. Og den var strikket i dansk pelsuld. Den der hedder 8-2. Jeg ved ikke lige, hvordan man skal udtale det. Men fra Hjelholt Uldspinderi. Og så havde hun strikket med en silkmohair, mener jeg, fra sysleriet. Og jeg synes bare, at den kombination, den var så flot, og den så så luftig og lækker ud, at det måtte jeg bare ud og købe. Og jeg kan lige sætte farven ind, for jeg har ikke lige banderolen her ved mig. Og jeg mener, at jeg købte en anden silkmohair. Jeg mener ikke, at jeg har prøvet noget garn fra sysleriet endnu. Så den er strikket i pelsuld og kombineret med en silkmohair. Jeg kan lige vise, hvordan jeg har lavet den her. Og den er bare, så flot med den her skulderdetalje og halsen, der bare, sidder sådan højt her. Og jeg er virkelig glad for den. Jeg havde den ikke frem sidste år, fordi der ammede jeg. Der er den ikke lige så praktisk, men nu her, hvor det er sne og det er koldt udenfor, så den var fuldstændig perfekt. Og jeg siger, jeg sidder bare med en t-shirt indenunder, og jeg synes ikke, den krasser. Altså, jeg er heller ikke mega uldsart. Selvfølgelig vil nogen måske mene, at den krasser, men jeg er ærlig om, jeg lægger altså ikke mærke til det. Og jeg holder fin varmen, selvom jeg kun har en t-shirt indenunder. Så den er bare virkelig dejlig. Og siden sidst, så er jeg jo blevet færdig med et par projekter. Og det kan jo starte med at vise, jeg fortalte, at jeg var blevet færdig med en strømpe. Det hedder de Everyday Socks fra Petit Knit. I den her håndfarvede garn fra Dorte Bak, Love the Dark, mener jeg, den hedder. Nu har den fået en marker. Og så det er faktisk mit første par strømper. Og jeg glæder mig virkelig meget til at få dem, altså prøve dem, få dem brugt, finde ud af, om jeg skal slå færre masker op, eller flere masker op, og hvor lang skal strømpen være, for at den passer min fod ordentligt. Det finder jeg ud af, og så har jeg tænkt mig at tilpasse opskriften, så det passer til min fod. Men virkelig fin, og også bare, jeg synes bare, det her det er sådan en farve, der går til mange ting egentlig. Særligt når det er meget jordfarver, som jeg godt kan lide at strikke i, og sådan naturfarver. Så er det i hvert fald virkelig flotte.
til det. Så dem glæder jeg mig til at få vasket og ja, få brugt. Og siden sidst, så er jeg blevet færdig med min peacock sweater. Og jeg kan faktisk ikke huske, om det var i forrige episode, eller nummer 2 episode, at jeg viste, at jeg var i gang med den her. Det var en, hvor jeg egentlig kun manglede at strikke halvdelen af det ene ærme, og så det andet ærme. Og den havde ligget noget tid, fordi min anemone cardigan kom ind fra højre der i foråret, og så fik jeg bare lyst til at strikke på den. Men den er bare så god, den her. Jeg kan lige indsætte, hvad det er for noget garn, jeg har brugt, for det har jeg nævnt i et andet afsnit. Men ja, så fin og let og bare mega dejlig. Og den her, der har jeg bare haft en langærmet trøje under. Og den er jeg bare utrolig glad for. Og et andet projekt, som jeg er blevet færdig med, det er faktisk ikke noget, jeg har vist. Det var også sådan et projekt, jeg fik lyst til at strikke. Og det skal siges, jeg har jo faktisk været til kreative dage i Fredericia. Der i slutningen af oktober, og jeg fandt lidt forskelligt garn, og jeg havde det her projekt, jeg har haft i tankerne i noget tid, og da jeg så fandt noget garn, som jeg ikke lige havde prøvet at strikke i før, så tænkte jeg, det vil jeg gerne prøve. Men det er simpelthen noget til min datter, og jeg synes bare, den er så sød, og det var igen noget, jeg blev inspireret af på Instagram, og der kan jeg også lige sætte et billede ind. Jeg kan ikke lige huske nu, hvad navnet på profilen er, men det skal jeg også sætte ind her. Men det er simpelthen et par selebukser. Og altså, det vil sige, de er strikket færdige, men jeg mangler at sy knapperne i. Så det må lige vente til næste gang, tænker jeg. Men det er simpelthen de her Willums selebukser fra Petit Knit. Og det er jo, hvis jeg kan vise det, hvor de bliver krydset bagpå. Kan vi se, om jeg overhovedet kan finde ud af at gøre det. Det vil være lidt nemmere, hvis der var nogle knapper i. Ja. Men den har jeg strikket i noget hjertegarn, Vidal alpaca, baby alpaca, og det er farve 204. Jeg vil sige, det er jo sådan en lysbrun farve, og den er bare så fin, og den var egentlig forholdsvis hurtig at strikke, og egentlig også meget sjov. Altså det er jo bare ret og så ribmønster. Men den er så fin nu her. Min datter, hun er som 1,5 år, hun går nu og leger jo i dagplejen. Og nu her, hvor det er koldt, både herhjemme, men også når hun er afsted, og hun sidder meget på gulvet, så tænkte jeg bare, at det ville være dejligt for hende med sådan et par strikket selebukser. Og ja, jeg har ventet med sådan at strikke bukser til hende nu her, fordi jeg vil være lidt, altså det her, da hun kravlede rigtig meget, altså det her med, at de kan slide hul på knæene, altså der vil jeg egentlig vente med at strikke bukser til, hun kunne have nogle fine sko på, eller at hun bare har strømper på, men jeg synes simpelthen, den er så fin, og tanken er faktisk, at det er en del af vores julegave til hende fra hendes mor og far. Og så vil vi gå ud og købe en fin body, som hun så kan have indenunder, ligesom meget inspireret af billedet her. Sådan en rigtig fin, feminin body.
Og så med den her sådan lidt mere, drenget, eller hvad skal man sige, sådan, ja, ikke så mega feminin selebuks. Det synes jeg egentlig, det synes jeg simpelthen ser så sødt ud. Jeg glæder mig til at se hende løbe rundt i den. Jeg har strikket den, er det fra 18 til 24 måneder, mener jeg, eller 18 til 24 måneder. Så 1,5 år til 2 år. Så jeg tænker, at det er en, hun kommer til at bruge meget her i januar, februar, marts, og så må vi se, når vi når ind i foråret, sådan hvor meget, om hun stadig kan passe det der. Men jeg tænker i hvert fald, at den er i hvert fald ikke for lille til hende endnu. Men et hyggeligt og nemt projekt. Skal vi se. Nu taler jeg måske meget hurtigt. Der er kun gået 11 minutter, og jeg har allerede vist alt det, jeg har lavet. Så det er jo super. Og jeg har faktisk også lavet mig den klassiske kop kaffe, som er lunken, men stadig god. Og jeg håber også, du sidder og drikker en kop kaffe, eller en kop te, eller hvad du nu har lyst til. Det er i hvert fald der, man har muligheden for at slappe af og bare hygge sig. Men så vil jeg måske gå videre til igangværende projekter. Fordi i sidste episode, der nævnte jeg, at jeg havde købt garn. Det var jo så til Fiberfolk i Vejle, helt tilbage i foråret. Og jeg ville rigtig gerne slå op til et eller andet, og jeg vidste ikke, hvad det skulle være. Og det var jo det her, nu har jeg vundet der, kommer den lige heroppe frem. Det her, hvad hedder det? Jeg tror, det er sådan en banderole her. Det er, soft sock fra Midnatsstrik i farven Frenchie. Og der vil jeg gerne strikke noget. Jeg kan faktisk ikke huske, om jeg viste det andet. Jo, det har jeg måske nok gjort. Men jeg har i hvert fald købt den her Brust Alpaca fra Kaos Yarn. Sådan en råhvid farve. Den hedder bare Natural. Sæt de to sammen. Og det er et projekt, som er en Lovise sweater. Og jeg vil sige, at jeg er lidt spændt på det her, fordi den ser sådan lille ud. Det ligner en lille baby sweater. Nej, måske ikke baby sweater, men måske et større barn kunne have på. Men altså, det kan give sig. Og jeg tror, jeg havde lidt udfordringer med strikkefastheden. Og nu kan jeg ikke huske, om jeg havde for mange masker eller for lidt masker på. Men jeg har i hvert fald valgt at strikke en extra small, fordi jeg regner mig frem til, at sweateren, hvis jeg strikkede den i en medium, som jeg havde tænkt mig, så ville den blive alt for stor. Og så tænkte jeg ville egentlig gerne have, at det her det skulle være en, der sad lidt mere til på kroppen. Og så tænkte jeg, okay, hvis jeg strikker en small, og det bliver som en large, så må jeg hellere strikke en extra small, for så bliver det som en medium. Og hvis det så bliver som en small, jamen så at det passer, altså så er det jo virkelig fint, hvis det giver, jeg ved ikke om det giver mening overhovedet det jeg siger, men jeg kan godt se, at jeg har prøvet at have den på hen over skuldrene, og der synes jeg faktisk, den sad pænt, men det er jo altid svært, når man er i gang med at strikke noget. Jeg har faktisk også taget lidt mere, nej, jeg har ikke taget mere ud, men jeg har strikket lidt længere, end som opskriften siger, fordi jeg godt kunne se, at fra da jeg skulle dele til ærmegabet, at der kunne jeg godt se, okay, den bliver for kort, så jeg har strikket den lidt længere. Men
Men ja, jeg er meget spændt, og ellers så tænker jeg jo faktisk, når jeg vasker den, at jeg kan prøve at hive lidt i den, når den skal blokkes, hvis det er, at den lige er til den lille side. Men nu sidder jeg her langt væk fra, men jeg synes simpelthen, at den bliver så lækker. Og den har jo sådan et meget delikat spil i sig. Og det er jo, hvad kan man sige, de her speckles, som jo er i det her garn fra Midnatsstrik. Jeg synes, den er rigtig fin, og selvfølgelig er den jo lidt mere spraglet, i hvert fald i forhold til, hvad jeg plejer at gå med, men jeg tænker faktisk, den bliver virkelig fin, og den er så blød og lækker. Altså sådan virkelig luftig og dejlig. Og ja, der er faktisk ikke nogen pinde i lige nu, og det er lidt rodet sammen, men det er egentlig fordi, ja, at så netop de her selebukser kom lidt ind fra højre, at jeg gerne vil strikke dem, og der er også kommet et andet projekt ind, som jeg har lidt mere lyst til at strikke på, så derfor så ser jeg lidt det her som sådan en, det er jo bare, altså det er jo virkelig bare ret og rundt, og det er det også ved ærmerne, så det er mere det her sådan, jeg tænker faktisk lidt måske i juledagene, når vi skal hygge og være sammen med familien, at så er det jo sådan et projekt, jeg sådan kan have og sidde og strikke på, fordi der er virkelig ikke noget, man skal tænke over. Og ellers så bliver det færdigt, når det bliver færdigt. Det er i hvert fald også en, som kunne være pæn at gå med til foråret. Så ja. Så den er jeg spændt på, om den bliver for lille, eller den kommer til at passe perfekt. Men det må tiden vise. Et andet projekt, som jeg viste i sidste episode, det var et par strømper. Jeg havde jo købt det her, Vysløjfer Cancer Kit fra Flittilise. Og nu kan jeg så ikke lige huske, hvad opskriften den hedder, men det er simpelthen, jeg er nået så langt her, og det er det her sådan simpel snoningsmønster. Og ja, for mig er det jo ikke, selvfølgelig kunne det have været fint, hvis jeg havde strikket det i oktober og var blevet færdig med, fordi det er jo et par strømper, som er med til at støtte brysterne. Så det er jo en vigtig sag. Men som jeg også nævnte i det forrige afsnit, så er det jo, det er jo noget, der er godt at sætte fokus på løbende. Så når jeg strikker på det her, eller når man giver det i gave eller går med det, så kommer man ligesom til at fortælle, hvad er tankerne bag det her, og på den måde så kommer budskabet jo videre, så det er ikke bare noget fra oktober måned, men det er jo ligesom, ja, noget der kan, altså historien og budskabet kan fortsætte. Så jeg tager det egentlig meget stille og roligt med den her. Jeg er faktisk nået til, jeg er i gang med hælen, og selvom jeg har strikket i mange år, så er jeg jo mere, jeg er meget typen, der holder mig til opskrifterne. Det er, hvad kan man sige, jeg er begyndt at kunne freestyle lidt, og ændre lidt, hvis jeg ved, okay, det her det fungerer bedre for mig. Men nu er det også, hvad kan man sige, som et andet par strømper, jeg er i gang med. Og jeg kunne måske godt tænke mig at finde ud af, hvorfor en hæl, der vil sidde bedst på min fod. Så det er egentlig, jeg er nået ned til, at jeg skal til at strikke hæl, og så skal jeg ligesom finde ud af, okay, hvilken slags hæl skal det være. Så min tanke var, når jeg lige har lyst, så kan jeg slå op til den anden strømpe, strikke lige så langt, og så strikke hælene på samme tid. Og jeg skal nok lige sætte ind, hvad det er for noget garn, for det er noget håndfarvet garn. Men det kan måske være, at jeg kan... Nå ja,
det er jo selvfølgelig det her Baswick garn, som er 80% merino og 20% nylon. Og så er det håndfarvet af Fleet Elise. Det virker i hvert fald rigtig lækkert, og igen, så er det jo også, det er ikke fordi det er ude af min comfort zone, men jeg går ikke i særlig meget lyserødt sådan normalt, men jeg synes sådan, altså til strømper, der kan jeg egentlig godt se det her med, når man kommer indenfor, man har skoene af, altså har du nogle fine strømper på. Så det projekt, det arbejder jeg videre med. Ja. Så tror jeg, inden jeg har 2 igangværende projekter mere. Og tror lige inden, så tror jeg bare lige tager en slurk af den her. Fordi nu er vi jo i december måned, og sidste år i 2022, der blev jeg jo mor for første gang. Og der besluttede jeg mig for, at i december måned, altså i hvert år i december måned, ja, vil jeg strikke eller lave et stykke julepynt til min datter, som sådan en, at vi løbende sådan kan bruge det til at pynte op i hjemmet, men når hun sådan en dag flytter hjemmefra, så kan vi ligesom samle de her julepynt, som er hendes og som jeg har lavet, og så får hun det med sig. Det er i hvert fald det, der er min tanke. Og sidste år, det kan jeg jo vise nu, fordi nu er julekassen jo kommet frem. Der lavede jeg den her december bog fra Petit Knit, som var en opskrift, hun kom ud med. Faktisk mener det var 1. december, eller også var det sådan slutningen af november sidste år. Og der tænkte jeg bare, den var så fin, og det var bare, ja, det var lige det, jeg havde tænkt mig at strikke. Og den er faktisk, lavet i restgarn, som jeg havde liggende. Og jeg kan simpelthen ikke huske hvad, men jeg kan se, det er noget fluffy i det, så jeg tænker, der er noget silkmohair i, og så er det sådan naturhvid. Men den er simpelthen så fin, og kan hænges alle mulige steder at være dekorativ her, og den behøver ikke kun at være i december måned, men jeg synes, at den er i hvert fald fin at have hængende som noget julepynt. Og så er det også bare en god indegave, hvis man, en sløjfe og lidt vin, det går man aldrig galt i byen med, eller en sløjfe og nogle blomster. Så det var sidste års julepynt. Og i år, der blev jeg inspireret på kreative dage, hvor vi kom forbi Crea Deluxes stand, og de har jo sindssygt meget fint julepynt. Jeg havde også set på det sidste år i 2022, og vi er også afsted på kreative dage, hvor jeg også så deres julepynt og tænkte, måske ikke. Og så i år havde jeg bare lyst til at lave et eller andet, hvor jeg måske skulle hækle, fordi det kan jeg faktisk også. Jeg vil sige, jeg kan helt klart bedst lide at strikke, men det er jo mere fordi man kan lave, selvfølgelig kan man også hækle tøj, men jeg kan virkelig godt lide det udtryk og den der følelse, når man sidder og strikker. I forhold til hækling, der har det været mere legetøj og mindre ting til min datter, som jeg så har lavet. Men jeg kan lige sætte et billede ind, hvordan det ser ud, fordi lige nu er det bare, nu hænger der en masse tråde ud af det her, men det er deres lyshus. Jeg ved ikke, om det hedder julelyshus. Jeg sætter lige et billede ind. Jeg synes simpelthen, det er så fint. Så det er simpelthen de her sider, som jeg har hæklet. Nu har jeg hæftet nogle af enderne her. Så det er simpelthen, det er vinduerne, jeg tror lige, jeg kommer lidt tættere på. Der. Ja, der er en af siderne, og her. Og jeg vil sige,
sådan en her, det tager mig måske 2 timer. Ja, fordi der er meget, så skal man cut snoren, og man skal, eller klippe snoren, og tage op og strikke videre, fordi det er den måde, man laver de her vinduer på. Og så, så jeg mangler egentlig at hækle en side mere af den her. Og så skal jeg hækle en firkant, som fungerer som tag. Og så selvfølgelig hæfte alle ender. Så skal de hækle sammen. Og så er der et eller andet, man kan gøre dem lidt mere fast ved at putte noget pap eller sådan noget ind. Det skal jeg lige finde ud af, hvad de mener med det. Men det er jo selvfølgelig meningen, at det er til LED fyrfadslys. Selvfølgelig ikke levende lys. Men jeg synes bare, at det ser så fint ud. Og det er også bare sådan en fin ting at have på hendes værelse her i julen. Så det sådan kan lyse. Og nogle af de her LED-lys, der er der jo timer på. Så kan det være, at det slukker, når hun skal sove. Det kan også være, at hun synes, det er hyggeligt, at den er tændt, mens hun skal sove. Det må vi lige se. Men jeg synes simpelthen, den er så fin. Og jeg tænker også, det er bare sådan klassisk julepynt, ligesom sløjfen. Noget, hun kan have med sig. Og jeg vil sige, det er ikke fordi, al hendes julepynt kommer til at være hvidt. Jeg kan faktisk godt lide, sådan, der er også lidt nisser her, sådan lidt rødt gammeldags julepynt. Så man kan sige, det er helt tilfældigt, at det så lige er hvidt 2 år i træk. Så næste år kan det være, at der skal lidt flere julefarver på. Men jeg synes simpelthen bare, at det er så fint. Og så er der 2 størrelser, og det er så det lille lyshus, jeg er ved at lave nu. Det andet, det er bare højere. Men jeg tænker, at jeg nøjes med en. Så kan jeg jo altid om nogle år, hvis jeg synes, hun skal have et matchende par, så kan jeg jo hækle den anden til hende der. Det må vi se. Og det er bare strikket i bomuldsgarn, og det har jeg købt i Søsterne Grene. Ja, fordi det var det der med, der stod, der skulle bruges. Jeg havde ikke 2 ens bomuldsgarns nøgler, så det måtte jeg lige ud og købe. Men man kan jo altid bruge sådan nogle rester til alle mulige små ting. Ja, så den sidste ting, jeg er i gang med, som jeg næsten lige har slået op til, så der er faktisk ikke så meget at vise, men det er en color number 1 fra My Favorite Things Knitwear. Så den her skal blive til en, det er vel en, det er vel en, nej det, nu skal jeg lige finde ud af, hvad jeg vil sige. Det er en forstørret halsedisse, tror jeg, at der står i opskriften. Sådan, så man selvfølgelig tager den over hovedet. Og så er der lige sådan nogle 2 bånd, man lige kan knappe, tror jeg. Jeg har ikke lige læst opskriften 100%, men jeg mener, det er en knap. Og jeg kan sætte et billede ind af, hvad det er for en opskrift. Og det er faktisk noget, jeg blev inspireret af, da jeg var til et modeshow for et par måneder siden. Fordi der var ligesom, at det her halsedisse også er blevet populært i modebilledet. Og så var der en, hvor det var en stor halsedisse i mørkebrun. Og der var det lavet, altså det var sådan noget, hvad kan man sige, certificeret lammeuld. Virkelig lækker, og det var også en dyr sag. Jeg tror måske kostede den 2.000 kroner eller sådan et eller andet. Og jeg tænkte bare, da jeg så den, hvor er det bare flot. Altså det her med, og jeg arbejder jo på kontor, og når man har en eller anden skjorte eller bluse på, og det lige pludselig kan det bare blive koldt på sådan en kontor. Jeg ved ikke, hvis der er nogen, der åbner et vindue eller sådan, men det her med, at man kan have en pæn bluse eller skjorte på, og hvis du så fryser, så har du lige den at tage over dig. Det manglede jeg i min garderobe, og så tror jeg, at det der med, at den jeg så til det modeshow, at det var det her lækre lammeuld, og hvor jeg bare sådan tænkte, jeg kunne bare virkelig godt tænke mig sådan en, stor halsedisse slipover, som var i god kvalitet, og som bare er sådan en, jeg kan have i mange, mange år. Virkelig klassisk, og ja, så jeg havde tænkt, at jeg ville gerne lave en,
der minder om den, jeg havde set. Og det skulle være fra garn fra Hjelholt Uldspinderi. Og det er jo, fordi jeg har kun prøvet at strikke den her i deres garn, men den er jeg bare virkelig glad for. Og så bor vi faktisk, vi bor ikke mega tæt på, men vi bor sådan i en fin kørselsafstand til Hjelholt Uldspinderi. Jeg tror måske 25 minutter eller sådan noget, at det tager os for at køre derhen. Og de har en lille butik, så jeg kunne bare virkelig godt tænke mig at komme hen og ligesom mærke på de kvaliteter, de havde, og så udse mig noget garn til den her collar. Og det er virkelig fine ting, de har. Og det, som det så valgt blev på, det var faktisk deres håndværksgarn. Den der ser sådan her ud. Hvordan det var deres pelsuld. Så det er deres håndværksgarn. Og der står her, at det er en totrådet uldgarn. Og det er en uldblanding sammensat af falklandsmerino og gotlandsk pelsuld. Og den har en løbelængde på cirka 200 meter per 100 gram. Og den er bare, jamen altså, det er ikke den her, det er den her. Sidder jeg bare her. Men men det er den her sådan mørkebrune farve. Og den her halsedisse, den skal så strikkes nedefra og op, og som jeg sådan forstår det, så er det forstykket først, og så bagstykket samler ved skuldrene, og selvfølgelig tager op til halskant, og så på en eller anden måde få lavet de her snore hernede. Men den blev virkelig god, og så er det i halvpatent, at den skal strikkes, og det har jeg faktisk ikke. Jeg tror, hvis jeg har strikket halvpatent, så har det måske været, som en, i stedet for rib eller sådan på en bluse, men ikke. Jeg har aldrig strikket sådan noget helt i halvpatent. Helt i halv, ja. Jeg håber, det giver mening, det jeg siger, ja. Men den, synes jeg simpelthen er dejlig at strikke. Og det her med at have noget, altså det med motivation med, at jeg vil virkelig gerne have den her på, og jeg glæder mig til, at den er færdig, det er det, jeg godt kan lide ved strik. At det kan være sådan. Og nu ser jeg, at måske har jeg lavet en fejl her. Det kan godt være, at jeg lige skal gå tilbage hertil. Der er et eller andet, der er gået galt her. Nå, men sådan er det med mig. Der er nogle gange, så går det lige lidt for stærkt. Det må jeg se på senere. Men jeg er virkelig spændt på, fordi jeg synes lidt, når man rører det her håndværksgarn med hænderne, så kan man måske godt tænke, at det er lidt det er til den stikkende side. Men vi mærkede, eller min mor var med mig der, det var nede og købe garnet, og der synes vi, når vi sådan mærkede ting, der var strikket op, så var det langt blødere, og det synes jeg egentlig også, det er, og det kan også godt være, at når det lige bliver vasket og blokket, at det selvfølgelig folder sig ud på en eller anden måde og bliver måske lidt blødere i det. Men igen, jeg er ikke uldesart på den måde. Så så jeg tror bare, det bliver et mega fint projekt, som jeg glæder mig til at arbejde videre på. Jeg vil lige have en lille tår. Ja, jeg vil sige, at jeg alligevel fået udfyldt 33 minutter indtil videre. Så det går fremad. Men det var faktisk også færdige projekter, og hvad jeg har på pindene lige nu, og er i gang med. Og så er der 2 andre spændende ting, jeg lige vil sådan slutte af med. Fordi jeg var simpelthen så heldig at vinde i en giveaway på Instagram fra, strikkebussen. Og det var bare en præmie, da jeg deltog, tænkte jeg bare, den kunne jeg bare virkelig godt bruge, og det ville bare være en så lækker konkurrence at vinde. Og så vandt jeg. Så jeg har glædet mig til at skulle vise, hvad jeg har vundet, og nu er jeg i gang med en masse forskellige ting, men det her projekt, det skal jeg simpelthen i gang med, fordi det er nu, det er relevant. Jeg har simpelthen vundet garn og
opskrift på Monas Winter Gloves, som simpelthen er de her fingerløse vanter. Jeg kan lige igen, så jeg kan vise det lidt bedre. Ja. Og som jeg forstår, så er det vel noget, en opskrift, strikkebussen er kommet ud med. Ja. Så jeg vandt den her opskrift, og det jeg så vandt, det var Pure Cashmere fra, eller hvad hedder det, Cashmere Lace hedder det, fra Gepard. Og det glæder jeg mig til. Fordi jeg har nemlig heller ikke strikket i cashmere før. Ej, det bliver så godt. Så dem skal jeg simpelthen også bare i gang med. Det kan også være, at det også bliver sådan et projekt her i december måned. Fordi når man arbejder på kontor, det er utroligt, at de muskler og den del af kroppen, man bevæger allermest, sidder og taster og skriver, det er bare det, som er allerkoldest. Altså, jeg har altid kolde fingre. Så jeg tænker faktisk, at det vil også bare være pænt lige at tage sådan nogen på, hvis det er, man lige har kolde fingre eller fryser. Og så, så er det jo nogle mega fine, fingerløse, feminine handsker, så, eller vanter. Eller hvad kalder man det? Vanter, handsker. Ja, kært barn har mange navne. Men ja, så det glæder jeg mig til. Jo, og så noget andet, som der også var med, det var faktisk de her strømpepinde fra Zenet til at strikke de her. Og jeg har faktisk ikke strikket med strømpepinde før, fordi jeg føler, at jeg er bange for, at de falder af, eller sådan. Jeg kan godt lide den her rundpinde, sådan så jeg ligesom ved, hvor jeg har min masker, og ja, så det er jo det er jo Magic Loop, jeg normalt strikker, men det kunne da godt være, at jeg skulle prøve at se, om det fungerer. Det er så strømpepinde i 2,5, så det er jo bare perfekt. Så ja, det glæder jeg mig utrolig meget til, og det er da dejligt, at man kan få lov til at være heldig og vinde sådan en lækker præmie. Ja, okay. Som det sidste, så er det bare noget, jeg har glædet mig mega meget til, fordi det er jo første søndag i advent, og jeg har simpelthen købt mig selv en adventskalender. En strikke-adventskalender, eller hvad kalder man, en garn-adventskalender. Og det er første gang, jeg prøver det. Og det er simpelthen en lille forkælelsesgave til mig selv, fordi sådan en skal man jo bestille tidligere på året. Så jeg har simpelthen glædet mig så meget til, at det blev december måned, så jeg kunne pakke det her op. Og det er simpelthen, tager jeg lige dem alle sammen op her. Så, det er simpelthen en adventskalender fra Dorte Bak, som jeg har været ude at investere i. Og der ligger simpelthen 4 mega flotte pakker. Og jeg tænkte, at jeg ville pakke nummer 1 op, mens jeg sidder her. Fordi jeg tænker ikke, at jeg bliver skuffet. Og det er, det er første gang, jeg har købt sådan en kalender. Og jeg tror, nu larmer jeg lige lidt her. Jeg tror, hendes beskrivelse af det her, det er jo meget det her krystal-univers, eller krystalfarver, som er meget sådan, de pastel, og de er sådan sarte og fine i det. Altså det tiltalte mig bare. Der er nogle af de her adventskalender, som jeg har set fra tidligere år, sådan på Instagram og også YouTube, så har det måske været lidt julerelateret, eller så er det noget med at strikke en hue, strikke nogle handsker, og jeg tror, at jeg er meget sådan, jeg vil måske gerne sådan selv bestemme, hvad jeg vil strikke, og derfor så vil jeg vil nok ikke købe en adventskalender, hvor der bare er en opskrift af noget garn, og så skulle man lave lige præcis det, der var. Der kan jeg godt lide lidt at have mine egne projekter. Men det er jo godt, at der er noget til hver smag. Og det her, det er jo så
Jeg ved jo, så er det i gang, jeg har bestilt, og det er hendes sok. Det kan jeg jo selvfølgelig se, når jeg åbner den, men det er strømpekvaliteten. For jeg tænkte nemlig, at nu her, hvor jeg har begyndt at strikke strømper, altså synes jeg bare, at det kunne være mega fint at udvide samlingen. Så derfor så er det måske tiltænkt, at det er strømper, jeg skal strikke. Men nu vil jeg simpelthen pakke den op. Ej, jeg er sådan en, der pakker så grimt op. Jeg ved ikke, jeg tror, jeg er så glad for gaver, så det skal bare... Så er det noget fint silkepapir. Nej. Hvor er det fint. Det er simpelthen sådan, jeg ved ikke helt, hvad kameraet, det kan godt være, at farven egentlig er fin. Den er, jeg vil sige lidt lyserød, lyselilla, og så med noget meget delikat blå speckles, sådan hister her. Så er der også lidt noget fersken farve i. Ej, den er virkelig fin. Og igen, lidt ude af min normale sådan comfort zone med farver, men virkelig til et par strømper, der tror jeg bare, det bliver mega fint. Ej, jeg glæder mig til at se, hvad der er i de andre. Også fordi hun mener at have læst et sted, og hun skrev, at de passer sammen på en eller anden måde. Så det vil sige, hvis jeg så kan få et par strømper ud af den her, så kan jeg måske strikke et par, hvor hælen har en anden, eller et andet fed, eller ribkanten, eller et eller andet, eller tåen er anderledes. Men ej, den er så fin. Det var meget sjovt lige at få lov til at pakke den her op foran dig. Så det håber jeg også, du synes var spændende at følge med i. Jeg tror lige, jeg vil være med at rasle så meget. Ja, jamen, det var faktisk det, som jeg vil vise i dag. Og der er alligevel gået de her 40 minutter. Og jeg vil også bare lige sige tusind tak til jer, som kommenterer på min video og som liker. Det er virkelig dejligt at se, når folk eller at det man laver bliver taget godt imod. Og ja, at man har lyst til at indgå en dialog. Og sidste gang der spurgte jeg jo sådan lidt ind til det her med lange, korte afsnit, fordi hvis jeg skal lave afsnit relativt ofte, så har jeg måske ikke så meget at vise, fordi det er begrænset. Jeg har begrænset strikketid i hverdagen. Og I var bare så søde og svarede, at korte afsnit er også helt fint, og nogle gange, det ved jeg også for mig selv, så har jeg kun lige en halv time, 3 kvarter til at se noget, og så er det bare rart, at der er nogle afsnit, som er kortere, og så er der nogen, hvor man har god tid, og man bare kan sidde og nyde sådan et afsnit, der bare varer en time eller mere. Så det er virkelig dejligt. Og jeg kunne faktisk godt tænke mig at høre, om I har bestilt nogle adventskalender i år. Min den er så fra Dorte Bang, som sagt. Og jeg vil sige, det kan klart anbefales. Men jeg kunne godt tænke mig at høre, om er der nogen, I har prøvet tidligere, som I kan anbefale, og som I synes var gode. Eller ja, som I måske noget, I har prøvet for første gang i år, som I måske vil prøve næste år. Så må I meget gerne skrive hernede. Både så vi kan inspirere hinanden, men det kan også godt være, at jeg får smag for adventskalender, og måske skal dykke lidt mere ned i det til næste år. Men ellers så, min forhåbning er, at jeg kan lave et afsnit her i slutningen af december, inden vi går ind i det nye år, som både sådan en afslutning på året, og hvad er mine strikkeplaner for det nye år. Det kunne i hvert fald være rigtig hyggeligt. Men ellers så må du bare have en dejlig dag,
og have det godt indtil vi ses igen. Hej hej!